en samfundstjeneste. Hvad så? User joined your channel. Hvad? Åh, oh, shit, man. Jeg har ikke noget på mig. Nej, du er sygt. Nej. Så hør mig, som du tager ham bare, ikke? Nej. Åh, du fucker min knap op igen. Hvad er det? Hvad er nøglen til min bil, har du ikke? Ej, du tog en penge for mig, jeg skulle ikke lade. Du ved da, at jeg har det, mand. Jeg kan ikke grebe dem op. Nej, jeg har det her. Ej, hvad er det her? Må jeg komme fri, eller hvad? Du skal indrettes. Nå. Nej, han skal køre sommer, han skal køre sommer, for helvede. Skal han ikke køre sommer? Øj, shit. Det må du ikke, det må du ikke, det må du ikke. What the fuck? Må du ikke? Skal han køres over, eller skal han? Okay, jeg vil stille til bilen, så må han til at køres over. Jeg stiller ham midt ud i lyskrydset, okay? Okay. Hvorfor skal jeg køres over? For det synes jeg fordi det var sjovt. Jeg har så også ikke gjort noget. Hvad er det gør der over? Jeg er fuldt fart hjemme lidt. Martin? Er det ikke Martin? James? Han blev kørt ned. Oh my god. Kralde snot alligevel. Ja. Dag Martin. Martin, du tjener altså rigtig mange penge på det. Jeg synes, at du skal give det igen. Jeg tænker, mange penge. Skal vi tage det med den blå, eller skal vi tage det med den blå? Jeg tror, at mange sidder det. Hey. Skal vi huske at tage din djævs, der hedder det af, der er det, så kan du få band. Nå, okay. Hvis jeg ikke. Ja, det er meget. Ja, pas. Mange tak. Hvad? Ja? Kan det gå som civil? Har du... Kan du vinde en licens? Jeg skal da fucking selv have, jeg. User joined your channel. Jeg ser bare der.